Hej og velkommen til Velofit podcast. I dag der skal vi snakke om fit og sædesorg. Og i dag øh, har jeg også øh, taget øh, Andreas Ejdel, som også laver bikefed herinde i Velofit. Ja. Det er forholdsvis nyt. Det er nyt, ja. ja. Men øh, du sagde, er sagt så god til det. Jo tak, jo tak. Det må ja, jeg sige. Ophær, er der en af de bedste. <laughs> det, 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 jamen der må jeg bare lægge mig fladt ned og så altså give dig ret øhm, Nej hvad hedder det Jeg synes jo øhm, Jamen det, det, det er fedt at se Altså, Det, det har været en en, en, skal man sige, en god lang oplæring mm. øhm, Men også det der med at du bare øh, Altså kaster dig, kaster dig ind i det Og så også Jeg synes måske en af dine styrker Det der med at du også øhm, Du har mega meget respekt for det og, øhm, og så har vi stadig ikke løbt noget sparring. Altså ja. nu har jeg, jeg lige har haft øh, Jens, øh, som har været i praktik eller er i praktik herinde, som er fystuderende. Og han, øh, han har været med i noget af ja, samlet bagfæt, vi har lavet her det sidste lange stykke tid. Øhm, så, men den der sparring der, den synes jeg faktisk er, er virkelig virkelig god. Ja, så, så, så det håber at vi får, vi får rigtig meget mere af. Men øh, vi skal sådan prøve at snakke lidt øh, lidt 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 mere dybt igennem omkring bagfæt og øh, Ja, du sidder med agendaen derovre, så kan du ikke bare øh, jo. jo, jeg tager lige, lige hurtigt igennem den. Men ja. vi snakker først lidt, lidt om, hvad er et bikefit? Jeg tænker, at de fleste ved det efterhånden. Så snakker vi lidt om, hvorfor et bikefit, og så årsagen til bikefit, skader, smerter osv. Så, så kommer vi til at have lidt fokus på på sadelsår, som du også nævnte. Og så kommer vi til at snakke lidt om, hvad kan man sige, at ændre sin position kontra hvor på... Hvad kan man sige, året man er eller hvor på sæsonen man er, fordi det kan have en indflydelse, også om man kører indenfor eller udenfor. Yes. Æm, så, så det er sådan lige øh, overordnet, men, men jeg tænker bare at vi, vi kaster os ud i det og sådan lige kort beskriver hvad, hvad er et bikefit Thomas? Bikefit, jamen altså en, en cykelpositionering. Øhm, jamen for mig der handler et bikefit rigtig meget om at, øhm, at sætte sig ind i, øhm, i hvad er det for en person man arbejder med. Øhm, rytterens øh, behov øh, så at sige altså, så, så vi har jo groft set så deler vi jo BikeFit op i fire faser og det har vi også talt om før, men fire faser hvor vi starter med en et interview så har vi en undersøgelse, så har vi selve cykeltilpasning når man vil og så har vi så ligesom sådan en testperiode efterfølgende for ligesom at verificere, at det, vi har lavet under selve bikefittet, det også virker på den lidt længere bane. Men jeg må indrømme, at de to første faser øh, for mig er absolut de vigtigste faser i forhold til at kunne lave bikefittet så optimalt og præcis som muligt. Og jeg har brug for at sætte mig ned og så finde ud af, hvad er det for en rytter, jeg arbejder med? Øh, og altså, det det er alt fra, jamen, hvad er din erfaring? Hvor lang tid har du cyklet? Øh, hvad er det for en, en stil, du cykler med? Er det konkurrence? Er det motion? Øh, træner du frem mod et, et grand fondo? Og så videre, så videre. Øh, Jeg vil også gerne vide noget omkring øh, træningsmængde. Øh, og alle de her sådan små, lad os kalde dem bløde ting, er med til sådan at, at, at danne et billede i hovedet på mig. Hvad, vil sige. hvad er det, rytteren sådan egentlig problematik øh, altså handler om. For der ligger sindssygt mange svar i, øh, i, de der, i, i, det der interview i forhold til at adressere øh, rytterens problemer. Og det, jeg kan give et eksempel, altså vi har, jeg sidder meget sådan og, forsøger at screene rytteren lidt i forhold til hvilket, man niveau er rytteren egentlig ramt på, hvis vi snakker skader. Øh, igen, så har vi også talt om det her før, men altså, der er mange, der, der, kommer ind med sådan en, en tertiær problematik, og det vil sige, Klamperne de sidder som om de er kastet på i blinde, og det går, det går ud over føddernes komfort. Man kan godt mærke, at man har sådan en, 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 en låst fornemmelse nede i fødderne, og det forplanter sig stille og roligt op igennem skinnebenene og så altså op omkring knæet. Og så er det som regel der, hvor, hvor skaderne virkelig sådan sætter sig i en længere periode. Så knæskader, klampeposition, en sadel der er for høj eller for lav, altså en, en relativt simpel får det trænet øje øh, ting at, at fikse, og så får rytteren det faktisk med det samme bedre. Mm. Og, og i mange tilfælde også mere effekt, altså mere power i trådet. 100. Ja. 100. Det er tydeligt at se. Det skal så lige sådan kobles til, det er, at det er klart nok, at hvis man har kørt lang tid mm. i en en uhensigtsmæssig position, så har man også tillagt sig nogle vaner. Og noget af det, vi faktisk arbejder allermest med, det er faktisk at få for, brudt nogle af de der dårlige vaner. Så, så, muskulaturen kan sådan godt finde sig på en eller anden måde til rette i, i, at sidde ikke optimalt, hvis man kan sige det sådan. Og så kan der sagtens være sådan en, en, en længere indkøringsfase til at, at, vende sig til noget nyt. Og det kan jeg give nogle eksempler på sådan også, hvad, hvad vi prøver at gøre der, ligesom for at, hvad man siger, bypasse eller springe hen over den der lange indkøringsfase. Men så er der de sekundære problematikker, og det er dem, der sådan er lidt mere fysrelaterede øh, eller osteopatrelaterede. Øhm, hvor man typisk har måske en, en låsning i ryggen, øh, man har nedsat fyring til et ben, øh, man har dårligt kredsløb i et ben, altså de, de der ting, som medfører, at man øh, virkelig kan mærke, at man har nedsat styrke, eller man det sover øh, mm. i en fod osv. Og, så videre. Øhm, og det kan, nogle gange kan det være positionsrelateret, og andre gange, så er det faktisk bare rytterens egen skyld, og så skal mm. man ind og arbejde med nogle ting der, og det er det, jeg sådan tager mig lidt mere og mere af, i forhold til at få for, for kroppen til at fungere igen, og der er jeg jo også bare nødt til at kende, at der er nogle gange så, øhm, så rækker mine evner ikke til, og så er det jo bare, at vi har nogle fede samarbejder med, med nogle dygtige behandlere heriblandt, øh, Michael Dalby for, for Aarhus øh, som ser rigtig mange syge øh, og laver altså noget, noget vild magi en gang imellem. Mm. Øhm, og så er det de primære problematikker, og dem ser jeg desværre også bare øh, flere og flere af, og de er bare mega vigtige at få screenet. Øh, og det er ikke fordi, at jeg på nogen måde er psykolog, eller noget som helst, men hvis jeg for eksempel har en rytter inde, og rytteren fejler 117 ting, og de her symptomer og skader og gener, de peger i alle retninger, man kan som regel faktisk ret hurtigt se det på, på, på mailens længde, mm. øh, hvor detaljeret den er i forhold til skader, gener og problematikker. Øhm, så er det ofte, at at, at alle systemer er ramte. Så har man kronisk inflammation i kroppen, øh, og det er også det, man godt gammeldags kalder stress. Ja. Øh, så hvis man er ramt sådan, øh, på på primært niveau, altså oven i hovedet, så, øh, så er der intet, der fungerer. Man, man får ikke noget ud af træningen rigtigt, øh, man føler sig bare smadret, man har ondt i albuen, man har ondt i den ene finger, øh, foden den sover, man får et sædesår, øh, ondt i nakken, øh, altså der er så mange, øh, hvis man siger, ja, øh, ting, der peger i, i alle mulige retninger, og der er ingen systemer i det. Mm. Øh, og så er det vigtigt, at man, man stiller og roligt får taget sig en snak, at det her, det handler måske ikke så meget om bikefætte, vi skal nok forsøge at når folk er her alligevel, og så sørge for at positionere folk korrekt. Men det handler måske om, at man skal se lidt ind i, hvordan man, man arbejder, eller hvad det kan være, og så faktisk få, få, få grebet lidt mere sådan, hånd om, om selve problemet. Mm. Øh, og, og det er sjovt, fordi hvis jeg lige skal gøre den færdig, jeg tror, der er mange, der der oplever det der med, og der er et forskel på at øh, være, altså, blive udsat for stress, og så være stresset. Mm. Og, øhm, og heldigvis mange af dem, vi, vi har inde, de, de er bare udsat for stress i en lidt længere periode, og så, så får de sådan nogle symptomer her. Men hvor man faktisk, når vi sætter os ned og så snakker om det på den her lidt mere sådan, skal man sige, øh, fysiologiske indgangsvinkel, vi har til det, at du reagerer sådan her, og din krop gør sådan her, fordi de, de her hormoner, de gør sådan her, osv. osv. Og vi har med sportsfolk at gøre. Mm. Så er det sgu ligesom, at den, den, det siver ind på en anden måde. Ja. Og folk de siger, at det er derfor, at min FTP den er, den er faldet over de sidste tre måneder, eller det er derfor, jeg ikke kan træde en bolig i en blød hat, eller det er derfor, jeg får, får ondt i knæet, eller hvad det nu kan være. Øhm, så jeg har faktisk indtryk af, at folk de lytter rigtig meget, og de gør noget ved det bagefter. Øhm, det er i hvert fald sådan min, min umiddelbare fornemmelse. Ja, helt sikkert. Og der kan man jo også sige i forlængelse, af det er, sådan, det er der lidt med load is load. Altså belastning er belastning, uanset om det kommer fra cyklen, eller om det kommer fra arbejde og så videre. Der er ja. noget, man, man kalder adaptiv load, og så er der noget, der ikke er så adaptivt som det her arbejde. det er ikke noget, man bliver bedre af på nej, cyklen. Nej. Det, det gør du af træning, men i den rigtige, i de rigtige mængder. Og det er Lige jo så præcis, lidt... ja. Altså, det er jo sindssygt let at træne sig træt. Ja. Det er lidt svært at træne sig bedre. Ja. Øhm, og og det, det, der egentlig er lidt sjovt, det er folk, der faktisk kommer ind og øhm, er udsat for stress eller har stress, øh, ofte lidt fejlagtigt næres ved også at træne mega hårdt. Mm, fordi kan de så måske sådan lige kortvejt får det der med, hvor de sådan, så lukker de arbejdet, eller skilsmissen, eller et eller andet sådan ud af hovedet, og så, så gør det bare ondt i kroppen. Uh, og det kan give sådan en sådan, en, en umiddelbar sådan relief, altså, åh, oh, det er dejligt det her. Der kommer bare altid en regning bagefter. Ja. Og når du producerer for meget kortisol, kortisol stresshormon i forvejen, så er løsningen uh, ikke at producere endnu mere stresshormon. Desværre. Nej. Nå, men øhm, lige så, tilbage til bikefittet. Ja, så ja. bikefittet, det, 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 handler om noget så simpelt som at få placeret klamper, sadel, støtte i skoen, øh, frempindslængde, altså alle de her sådan, de der tre øh, kontaktpunkter med cyklen, få dem placeret korrekt. Og når jeg siger korrekt eller rigtigt, så er det altså en kombination af at vide, hvad der foregår biomekanisk, i kombination med, hvad er det for en rytter, du har inden. Øh, og derfor så snakken med rytteren og undersøgelsen af rytterens anatomi, fysiologi, altså bevægelighed, styrke, stabilitet, øh, skævhed, asymmetri, som vi, vi, vi bruger meget grudt på, altså på at finde ud af, hvad kan kroppen selv kompensere for, hvad skal den hjælpes med at kompensere for. Så rytteren skal sidde rigtigt, og det er altså ikke bare, altså man kan ikke slå det op i en bog eller bede en computer om at regne det ud. Altså, fordi computeren eller bogen osv., alt det her biomekanik, det er baseret på, på gennemsnitter. Og jeg kan da hurtigt regne ud, at hvis jeg har en rytter på 2 meter, og en rytter på en meter, jamen så er gennemsnittet cirka halvanden meter. Men hvis sadelhøjden den så skal være halvanden meter for, eller nu er det et dårligt eksempel, eller sådan noget, men, <laughs> hvis så sadelhøjden skal være et, et gennemsnit af de der to rytter, så er der jo ikke nogen, der kommer til at sidde godt. Nej. Altså, øhm, og, og derfor så bevægelighed, og alle de her ting, de spiller ind. Så du må godt bruge den her biomekanik som en guideline. Men jeg er nødt til bare at sige det med syv tommer søm. Det er fandme ikke facialisten. Nej. Altså, det er det ikke. Slut. Og det leder også ligesom hen til, øh, til vores tilgang til bikefældet. Altså, vi... Øh i tilpasser folk til den cykel, de kommer med, og ligesom tager udgangspunkt i det, og ikke nødvendigvis, øh, sådan, der er jo også de her retylcykler og sådan nogle ting, hvor man kommer op, og så kan man få en ideel øh, position, biomekanisk, men du får nogle mål, som ikke er super overførbare til til en anden cykel. Så det er også der, der er sindssygt mange øh, derude, der, øh, der bikefitter på et sindssygt højt niveau, øh, og bruger retyl eller andre computersystemer og laser osv., og som det værktøj, de nogle gange er. Mm. Men, men de kan de kan hjælpe yeah. m altså med udmåling og så, videre, så videre. Men, men jeg er nødt til at sige bikefætteren, der sidder bag en computerskærm og kigger mere ind i computerskærmen i stedet for at snakke med rytteren øh, eller have, have fokus på rytteren han øh, eller hun det er det, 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 altså det er bare ikke godt nok. Nej. Altså det vil jeg sgu ikke betale penge for for sit livet. Ja. Slut. Godt. Og nu tænker jeg også sådan, altså man kan jo sige, bare ikke fedt, optimere position, øh, nogen tilfælde, øh, menneske, altså skadesforbyggende, eller komme nogle skader til livs, der allerede er opstået, ikke? Øhm, så det er jo sådan det basale, vi, øh, vi går ind og arbejder med. Ja. Yeah. Så øh, kommer vi lidt videre i forhold til det her med at justere sin cykel ud fra sæsonen. Og øh, hvorfor, at man ikke nødvendigvis bare kan regne med, at øh, ens position skal være den samme hele året okay. rundt. Øh, så Thomas, hvad, hvad ser du typisk, hvis du bevæger dig ind i koldere måneder? Hvad, fordi jeg ved, at du også justerer ja. din egen position. Ja. Jamen, det, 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 det gør jeg. Øh, og det, når du siger justere, og det, der, der tror jeg også bare, det er vigtigt der med, at, man, at man, øh, man også kigger sig selv i spejlet en gang mm. imellem. Øh, og øh, altså jeg... Jeg er ikke den samme cykelrytter i dag, som jeg var for fem år siden eller for to år siden. Nej. Jeg kan nogle andre ting i dag, og jeg kan nogle ting måske endnu mindre i dag, end jeg kan for, jeg kunne for for to år siden. Så, så folk der har fået et bikefit for ti år siden, altså det, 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 det skal formentlig opdateres. Og jeg siger ikke, at det er det er sådan, at du skal sidde en halv meter lavere eller noget, noget i den stil. Men men der kan være en masse rigtig gode detaljer, som øh, som som skal opdateres. Mm. Og derfor så synes jeg også, der sagtens kan være en lille sådan grad af det igennem sådan sæsonen. Øh, og hvis vi nu tager det tidspunkt, vi er på vej ind i nu her, nu er det stadig dejligt vejr, men vi kommer til i løbet af kort tid at sidde mere over i noget, noget vinterrelateret træning, øh, måske endnu mere basetræning, øh, vi begynder at styrketræne, vi begynder at køre mere indendørs. Jamen altså, når du styrketræner, du kan jo bare... Nu, nu er du god til at gøre det hele året, men mm. lad os bare sige, at øh, de resterende 99,9% af befolkningen, der, der starter styrketræning op nu her, øh, hvordan har dine ben det? Jamen, de bliver jo stive som pløkker. Ja. Altså. Øh, nu er jeg selv startet op, og så gør jeg det så i kombination med, også med at, at begynde at løbetræne. Jamen, altså, jeg har, jo, jeg har jo spist store mængder øh, panodil for at gå på arbejde. Nej, det har jeg ikke, men jeg har lyst til det. Fordi, man, man får lidt ondt. kæft, man får ondt. Ja. Og øhm, dagen efter jeg, hvad hedder det, starter op i styrketræning, altså jamen, min ben er stive, så jeg føler, ja. at sadlen er en halv meter for høj. Mm. Øhm, jeg sætter ikke sadlen synderligt ned, men jeg accepterer, at hey, jeg har ikke den samme sådan range of motion Nej. lige til at starte Ens med. Ens mobilitet er nedsat og, og bevægelighed. Præcis. Ja. Så skulle du nu reelt set sænke sadlen 3 mm, for at sidde endnu bedre på sadlen. Du sætter dig op på sadlen efter styrketræning, den der, den der opstartningsfase, du sådan er inde i, før de der doms, de begynder sådan at aftale, os altså i 14 af 3 uger. Skulle du sidde en 3-4 mm lavere på sadlen, og så er du sad godt på sadlen, ja. i stedet hvor du har den her følelse af, at sadelspidsen, den bare borer sig op i pianeum, øhm, så vinder du. Mm. Altså, øh, og, og så, så slipper du faktisk for, at, at øh, få sidesår, øh, sidde og vugge med i bækkenet få ondt i ryggen, øh, føle at, at det hele det bare ikke spiller, og du sidder sindssygt dårligt komfortabel. Altså, sinds, altså meget, meget lidt komfort på sadlen. Ja. Så en lidt lavere sadelhøjde. Og den sadelhøjde kan faktisk godt være en udmærket løsning øh, det meste af vinteren. Fordi hvad sker der så, når det begynder at blive koldt? Vi tager mere tøj på. Ja, præcis. Vores bevægelighed den bliver endnu dårligere. Vi får måske også et lag eller to mere på Som måske modvirker lidt det der med At vi, ja, præcis. vi hvad hedder det, Sidder lidt lavere En tykkere vinterbuks er bare Altså tykkere ja, øh, ja. End en sommerbib Der er nogen der sidder over i de vintersko. vintersko ja. Jamen altså Vinterskoen er kendetegnet ved at de har En endnu tykkere sol og der ligger måske også sådan En isoleringssol inde i selve skoen Så der kan sagtens være 3-4 mm forskel Uden de store problemer Ja. Og så skal man selvfølgelig passe på, at man ikke både sænker sadlen 4 mm, og så man så også tager nogle højere sko på, som, ja. så man lige pludselig sidder måske 8, eller 8 mm eller en centimeter lavere. Ja. Så, så, der kan godt være nogle nuancer der, man sådan skal holde øje med. Jeg må indrømme, hvis jeg bare skal give et godt råd, så mærk efter, hvordan du sidder på sadlen. Hvis sadlen den føles for høj, altså, så vær ikke bange for at sætte den et par millimeter ned. Mm. Øh, og du skal ikke være bange for, at du taber en hulens masse power. Øhm, ja, du mærker din forlår en lille smule mere, men så længe det ikke går i din knæ, altså forsen af knæene, du har den her følelse af det hele, det murer og spænder til så videre, mm. og det bare er en en øget belastning af muskulært på, på forsiden af låret, og det formentlig forsvinder efter en to-tre ture, så, så er, er der fine. ingen alarm herfra. Ja. Så det er jo nogle ting, man virkelig skal være opmærksom på det her med det, der er jo mange, der skifter, nogle, skifter sko. Der skal man være lidt opmærksom på det, man kalder stack height, i forhold til, hvor høje skoene faktisk er, kontra det, man er vant til. Fordi det ændrer lidt på ens uh, sadelhøjde Pedalsystemer? Ja. Altså, så, så, så går man måske fra... Nu ved jeg, at Mathias øh, går fra at køre på sin Tarmac øh, med Shimano-pedaler. Øh, Shimano-landevejspedaler. Øh, mm. Og så kommer til at køre med på sin, øh, sin Crux. Øh, og så over i... Øh, i mountainbike eller gravel sko og, og SPD pedaler. Mm. Jamen altså hvis man sammenligner Shimano landevejspedalen med Shimano mountainbike pedalen øh, og klammesystemet, så er der cirka en halv cm forskel. Ja. Altså mountainbike pedalen, den er, den er højere. Og dertil skal du så måske så yderligere ligge en lidt kraftigere carbon og så videre mm. i din gravel sko kontra din landevejsko. Ja. Så der kan, der kan sagtens være en, øh, 5-7 mm forskel. Det er måske lidt højt sat, men i hvert fald en, en, en halv centimeter. Ja. Og så er der jo så også nogen, som, som, gerne vil have, måske have en lidt større komfort øh, om vinteren, og derfor måske hæver styret en smule, sætter er ja. en spacer under. Og det kan jo være, være, rigtig fint, især hvis man er vant til en meget aggressiv, aggressiv position på sin landevejs sommercykel. Igen, en stor vinterjakke, ja. den fremmer altså ikke øh, sådan dit, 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 reach, og det der med at sidde og føle sig fuldstændig pakket øh, sådan i, i altså, hvor man ikke de kan komme ned over den, altså det, så sidder man lige pludselig og, og pedalerer, som om man har sådan en indkøbspose mellem benene. Okay. Øhm, og, det, og så, så har man bare lige pludselig nogle problemer andre steder. Så man kan sagtens sparke lidt på aggressiviteten. Mm. Øhm, og det der med at øde styre lidt eller gøre det en, en centimeter kortere. Ja. er kortere på. Det kan være fint. Mm. Ja. Det kan være fint. Godt. Nu bevæger vi os stille og roligt over i i sædesår. Yes. Årsager. Og, og, hvad man ligesom kan gøre for at komme de her sædesår til livs. Først og fremmest, Thomas, hvor øh, hvorfor får man sædesår? Jamen det gør man, øh, når friktionen den er, den er forkert øh, mm. på, på sadlen. Altså mellem det, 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 det sædeområde, du ligesom har, det du sidder på, og så, så sadelregionen. Og så er der været alle mulige nuancer mellem der. Altså, så vi kan jo bare tage... Øh, måske noget af det, det hyppigste, jeg ser, det er folk, der kommer ind i et par nedslidte cykelbukser. Ja. Altså når den der, den der, densitet i puden, den bare er, er, er helt færdig, øh, så, så jeg har faktisk nogle gange sådan, så har jeg faktisk skåret puden ud af, af, cykelbukserne for at se, fordi den ser måske lidt slidt ud sådan på, på indersiden, men når du så rigtig skærer puden ud, så du kigger på, pudens inderside, altså det der faktisk vender lidt væk ja. fra dig, så er du faktisk set, den er sådan fuldstændig revnet, mm. skåret op nærmest sådan på bagsiden, så den ligesom den er flækket. Og det er klart nok, at hvis man sådan lige sådan bor ned igennem sådan en, en, flækket pude, så sidder du bare på det der nylon. Ja. Øhm, så, er der ingen, så er der ingen støtte, og så kan, nogle gange så kan puden også sådan komme til at folde lidt. Og især hvis den er mere slidt i den ene side eller den anden side, ikke? Altså, ja. Lige pludselig så falder du sådan faktisk lidt skævt så er den i din lidt for skubbet, eller lige der er en precis. syning, der er gået, eller et eller andet altså. Øhm, så, så en, en nedslidt cykelbuks, det, det det er virkelig det er virkelig hvad hedder det et noget vi, ja. der der kan give siddesår og så skal den selvfølgelig være ren altså, det er jo det er jo et, et område som hvor der kan op kommer mange bakterier og derfor altså du skal have en ren bip på hver gang du ja. kører Jamen det er klart nok altså, øh, altså hvis ikke der, der er der er ren bipes øh, og der er varme og der er friktion altså det er jo godt for ja. for, for for bakterier Lige præcis Nej, og og så er der jo det her med at øh, det er vigtigt, at man, man, har den der følelse af, at man sådan sidder ret meget, eller ret ens på begge sider af bækkenet, altså på højre og venstre sideknude. Øh, og der er rigtig mange, der har sådan en, en lille rotation. Øh, det kan også være en lille benlængdeforskel. forskel. Øh, det kan være øh, spændt muskulatur i den ene side af ryggen, som giver dig et hoftopdrag, som så igen påvirker, hvordan bækkenet ligesom sådan hviler på sadlen. Og øh, vi spørger jo altid ind til øhm, de har sidesår, om de sidder i begge sider mm. eller de sidder i den ene side. Jeg tror også godt du kan sådan kan give mig ret i at 90% de har det i den ene side ja. og de har det samme sted. Det er typisk det samme sted hver gang. Hver gang ja. ja. Øhm, og det er jo det er jo tegn på at, at øhm, der ofte er en sådan en, en rotation i bækkenet. Ja. Øhm, det kan også være noget helt lavpraktisk som om, at klamperne bare ikke sidder. Rigtigt og ens. Symmetrisk, ja. Ja, ja. Og det er jo, sådan, det, er jo det første ligesom, at tjekke for. Ja. Men, øh, og det kan jo så give den her skævhedning på, på, på sadlen. Præcis, ja. Så hvis klammeren ikke sidder sådan ens under skoen, eller hvis man så har en forskel man ikke er kompenseret for, ja. så vil man sidde og skulle strække det ene ben mere, og så sidde hårdere ned i, i sadlen der. Det vil typisk give et sædesår langt fremme, altså hen i i, hvad skal man sige, folden mellem, hen mm. altså, i lyskefolden, altså, ja. så, så længere fremme på øh, på, på sædeområdet. Vi ser også, at det ben, der så måske faktisk er det lange ben, eller et bækken, der roterer lidt bagover, det er lidt svært at forklare på en mm. podcast, men lad os, man kan prøve at slå det op, hvis man nu har et et posterior jordtiltet bækken, altså et bagudkippet bækken, så sidder man faktisk lidt, lidt sådan tungere med sædeknuden ned i sadlen, øhm, og det giver lidt de samme symptomer, som hvis man har et langt ben. Så vil man også sådan skubbe bækkenet længere tilbage på sadlen. Og så kan man faktisk godt få sædesår i begge sider, men de sidder to forskellige steder. Ja. Det ene sædesår, det sidder omkring sædeknuden. Det er på et lange ben. Mm. Så og lidt længere tilbage. Lidt længere tilbage, ja. Og det andet sædesår, det sidder længere fremme, sådan i lyskregionen. Yes. Øhm, og, og det, det, det er sjovt, det er altid sket at så, så snakke om, fordi vi gør det ofte, men... Vi har også mange, der sådan, når de udfylder det her, det her schema, hvor de har problemer henne, så sideregionen, der kan måske godt stå et tal ud fra på 1-10, hvor hvor slemt det er, men det er sjældent sådan beskrevet i, i, i nærmere detaljer. Ja, og, og så der... spørger man lidt ind, og så, nej, men jeg oplever faktisk også sædesår, og det kommer tit, og det sidder lidt der og der. Men det er noget, vi lige skal spørge ind til. Det, ja. det er ikke noget, folk sådan intuitivt... Og det er lidt sjovt faktisk, at hvis man selv snakker om det, som siger, mm. prøv at jeg oplever nogle gange det her, ja. og øh, det... Øh, det er pisbløder, eller det, øh, der, er en, der er en byl, eller der er pus, eller, et eller et andet, altså, hvor man nogle gange tænker, altså, så, så slapper folk også lidt af i sin om. Ja. Det, det er faktisk noget, vi, vi godt må tale om her. Altså. Ja. Øhm. Fordi det er noget, de fleste slår sig med, eller har slået sig med på et eller andet tidspunkt. Altså, det vil... Altså, jeg, jeg vil sige, at jeg, kan, jeg tror, jeg kan tælle på, øh, på to hænder, alle de rytter, jeg har det, som, som måske ikke har døjet med det her på det ene eller på andet tidspunkt. Har du ikke selv haft sædesår? Jo, fordelen. Mange, ja. og bylder, og alt muligt. Altså, ja. og, men og det er jo også, jeg kommer også til, hvis jeg har nogle ret voldsomme træningsure, så kommer jeg også til et punkt, hvor okay, nu sidder jeg så meget på min sadel, så jeg kan næsten ikke undgå siddesår, altså fordi der Og især, hvis der er varmt. Altså, fordi der kommer friktion, og jeg sidder 25-30 timer på min cykel på en uge. Ja. Så er man der, hvor at... Så, så, så er der meget friktion, og så skal man virkelig være næsten heldig for ikke ja. at få siddet så. Ja. Jeg har faktisk en tese, øh, hvad det angår, for der er mange, der har spurgt mig efter, hvorfor er der så mange prorudere, der sidder altså på papir eller i fjernsyn, de ser ud til, at de sidder lavt. Mm. Og, øh, og jeg, jeg kan godt følge, hvad folk de mener. Ja. Øh, og øh, jeg tror ikke, det er på grund af aerodynamik. Jeg ved mm. godt, at en lavere sadelhøjde godt kan være mere aerodynamisk, når man kigger sådan på, på vindmodstand, og i hvert fald også, hvis man kigger TT og så videre. Men øhm, jeg tror simpelthen, at øh, de fleste, de, der er mange, der er sponsoreret. Altså, der er mange hold, der har et eller andet form for sponsorat med et sadelfirma. Og så skal man have tingene til at fungere. Og hvis der er rytter, der reelt set altså bare ikke kan finde sig til rette her, så ved jeg godt, at der nogle gange er nogle klausuler osv. Så, så videre og måske også nogle covers, man kan putte henover. Men en måde at overleve på en sadel på Igennem en grand tour, Det er at sidde, sidde lavt ja. Og hvis man sidder lavt så har man ved at vække på benene Man kan bare prøve Prøv bare at sætte din sadel en centimeter ned Så kan du mærke at du sidder næsten ikke på sadelen mm. Du sidder i hvert fald meget bedre på sadelen Og til gengæld så er det lidt, lidt, lidt mere øve på benene ja. Det kan man så vende sig til mm. Jeg siger ikke det er optimalt Men man kan vende sig til det Og heldigvis er der mange af de her rytter De, jo, de har måske lidt at give af på talentet så de kan sådan set godt vente sig til det Og det er bedre at måske have lidt mere ondt i benene End at have ondt i, mm. i røven det, det giver god mening det, øh, det kan i hvert fald være, ja. være. Det er en tese ja. Og så er der jo en anden Også, hvad kan man sige For nogle banale ting Men at ens sadel ikke er skæv Nu havde ja. vi et eksempel af et bikeflat ja. her i sidste uge Hvor at, at cyklen Eller sadlen faktisk var punkteret i den ene side Som vi siger ja. det, det var en carbon sadel Men den var ligesom trykket flad i den ene side, den var ikke sådan decideret revnet, men man kunne bare se, at den ligesom gav efter i den ene side, så den var nok på en eller anden måde revnet, men det var ikke noget, man sådan kunne se mm -hmm. men hele sadlen var ligesom skæv og derfor ja. sad rytteren også skævt ja. og der var også lidt, lidt sædesår der i den ene side, så det er jo sådan nogle ting altså helt lavpraktisk, man skal tjekke på sin egen cykel og ligesom være up to date med, at de her kontaktpunkter, som vi siger sadlen, pedalerne, styret ja. at, at det er i orden. altså fordi en, en skæv sadel, jamen det er bare et no-go det, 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 det ikke. Man er så vægtbærende på sadlen, ja. så den, den, er nødt til at være sådan forholdsvis lige. Øh, og nu kan man sige, nu er det heldigt, at det så bare var et tidsår, at have mm -hmm. døde med, fordi det kunne også have været en diskusprolaps. Ja. Øh, altså når man sidder sådan, på at med, at man sidder fuldstændig skævt med, med sit bækken, og så man sidder hammerløst der, altså den det stress, der er på, på den ene side af lænderyggen også. Så, så, øh, så tjek så, lige sadlen, og ja. også tjek om sadlen den rigtig er lige altså mm. vi har mange ja, ja. gange, hvor folk altså, kommer ind altså retningen på den, at ja. den ikke vinker til den ene side eller den anden side, og det er jo så kun, hvis man har en rund en rund sadelpind, fordi de fleste nyere cykler, de har sådan en, en formet sadelpind, så man ikke kan sætte sadlen skævt men, og, øh, og det, det, det det, men jeg vil sige selvom man har en, jeg vil sige de, de er virkelig sådan arrow sadelpind der ja. det er begrænset, hvad de kan give sig, men der er nogle af de der sådan Jamen, lidt semi-arrow semi ja. øhm, jeg ved ikke om de er arrow de er bare smarte, men de kan også godt sådan give sig en lille smule mm. øhm, og der skal man sgu også være over dem. Ja. Øhm, men altså, en god vægtbændhed på begge sideknyder. Øh, og hvis man har den der forskel, hvor man kan mærke, at jeg sidder meget tungere på den ene side af sadlen, så, så er det altså en god idé at få, få kigget på det. Det ja. hjælper som regel ikke at købe en blødere sadel eller Nej. et eller andet. Så er der et eller andet strukturelt, der, der ja. formentlig skal kigges på. Så. Og nogle gange kan det være klamper, som du selv mm -hmm. er inde på, eller altså meget bike relateret og han gange, så har man bare et pilskævt bækken man skal ja. have, have rettet op. Ja. så det, øh... så det er jo det der der er nogle ting man selv kan kan tjekke. Klamperne, sadlen, altså den ikke. Øh, og så er det så hvor der kommer de andre andre ting hvis der er ligesom styr på det, så er det jo så der hvor det kunne være en god idé at at, at få få det tjekket af en. Mm. Øh... Altså sovende fornemmelse og sædesår, sådan lige pianæv, altså lige det bløde væv eller meget sådan fint fordelt på på altså symmetrisk, kan man sige, henover sidder om på begge sider, så er sadlen som regel bare er for høj. Ja. Eller markant for smal. Ja, lige præcis. Så bor den sig bare op der, ja. hvor man helst ikke vil have pres. Ja. Øh, og så øh, så handler det om noget andet, altså. Ja. Så, så der er der er igen sindssygt mange ting i det, men, men øh, jeg synes bare, at man sådan skal forholde sig lidt til det der med, hvor, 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 hvor asymmetrisk er det, man har det på sadlen. Ja. Øh, for der er som regel... Øh, forklaringer på det meste, mm. det vil jeg sige. Jamen, øh, Thomas, jeg tænker, det var det for nu. Ja. Yeah. Øhm, og det er som sagt, hvis det er noget, folk døjer med, så, så skriv til os, yeah. så vi om vi ikke kan, kan finde tid til et bikefight. Helt sikkert. Altså, det er i hvert fald øh, en stor del af det, vores hverdag vores går med. Yeah. Øh, så og har man spørgsmål eller et eller andet, er man Endelig. meget skriv velkommen til at, til at skrive. Yeah. Super. Godt. Ciao for nu. Ciao.